Christian Bak, Vejle Boldklub i weekenden. En stor klub tilbage i Superligaen og 5 point for de første 3 kampe. Hvad er det for en modstander, der venter lørdag? Jamen, som du selv siger, så er det jo en traditionsklub, som heldigvis er kommet tilbage til Superligaen. Og man kan jo se med tilskuersnittet, hvad det gør ved byen dernede og omegn. Og det er pissefedt, og vi glæder os til at komme ned og spille på deres stadion. Til forhåbentlig en kamp, hvor der kommer knald på begge ender. Noget højt pres fra begge sider og nogle nærkampe. Og så er der en masse individualister på begge hold, som vi må se, hvem der udfolder sig bedst. I nedtakten efter Astana-kampen i onsdags, der snakker du lidt om, at vi skal vende den her skuffelse til en positiv energi. Hvordan arbejder man det som træner? Jo, men det er jo selvfølgelig lidt hårdt lige efter kampen er spillet og lige natten efter. Men altså, så er du også tvunget til at komme op på hesten igen, fordi der er kampe hele tiden. Og om det er den ene eller anden turnering, jamen, så er det næste kamp er den vigtigste. Og det er vores ypperste opgave at få spillerne op med hovedet og få dem videre til næste kamp. Den var hård i Rio Champions League, men vi er allerede videre nu, og der er rigtig, rigtig gode stemninger, og drengene er klar. Og man kan sige, vi kommer med en masse power og energi, som vi forhåbentlig skal ud med en aggressioner fra det her med, at vi er røget ud og bruge det. Og det håber, det bliver reaktionen på den kamp her.